Nu skal jeg fortælle jer noget irriterende. Jeg har været syg i sidste uge, så jeg var faktisk hjemme fra tirsdag og så resten af ugen faktisk. Jeg arbejdede de fleste af dagen. Der var en dag, hvor jeg lå sådan rigtig syg og kun lige to opkald og kom ind og sådan noget, men ikke sådan proaktivt taget arbejde. De andre dage, der sad jeg så ved computeren derhjemme, fordi jeg ville i hvert fald ikke smitte de andre ud på kontoret. Men da vi så kom til den her uge, selvom jeg egentlig godt kunne mærke, at jeg var ikke 100% ovenpå igen, så tænkte jeg, at jeg simpelthen ikke holde ud og sidde derhjemme længere. Altså det der med at være lukket inde i sin lejlighed i 6 dage, og ikke komme ud og ikke snakke med andre mennesker, og ikke lave andet end bare at sidde derhjemme, det bliver man fuldstændig vanvittig af. Det gør jeg i hvert fald. Så jeg tænkte, nu tager jeg tilbage, og det værste er også ligesom overstået. Hvad sker der så? I dag ligger 2 af mine ansatte sig så syge. Så på trods af, at jeg blev hjemme hele sidste uge for at undgå at smitte de andre, så fordi jeg ikke lige kunne vente et par dage den her uge med at komme tilbage på kontoret, så skete det så alligevel. Så alle de dage, jeg har siddet hjemme, har været spildt, fordi folk er blevet syge alligevel. Så det skal man altså virkelig tænke over. Virkelig det der med, selvom du har en, en arbejdsmoral, der fortæller dig, at du skal møde op, også selvom du er syg, så betyder det altså noget, at alle de andre bliver syge på grund af det. Tænk over det. Skal vi ikke det? Jeg kom ikke bare for et halvt besøg. Det slog ned lige her. Gjorde det, så du det. Hallo. Så er det tirsdag aften. Og jeg er alene tilbage på kontoret. Normalt ville vi ellers arbejde sent i dag, men der var nogle forskellige folk, der skulle nogle forskellige ting. Morten er den sidste, der lige er gået, og CTO, han skulle hjem og gå aftentur med hunden. Og så ville han hoppe på igen bagefter, altså så kommer han, sætter han sig ved computeren igen og er på Slack og sådan nogle ting, så jeg kan kommunikere med ham. Og de andre skulle nogle andre ting. Som de var nødt til at passe. Så derfor er jeg helt alene tilbage. Jeg kommer til at sidde her nogle timer endnu alene, og jeg er med at teste de nye ting, vi gerne skulle lægge op på Saxis.dk i løbet af næste uge. De har taget længere tid at få færdig, end vi troede. Vi vidste også godt, det ville være et stort ryk, det første vi tog her, efter vi har skiftet domæne. Fordi det vi skulle have gjort var at lave hele vores build-system, som det hedder. Den måde udviklerne udvikler og builder koden på og lægger det op, når det skal op på websitet, skulle laves om og tilpasses. Så det har vi sådan set brugt det meste af måneden på. Og jeg har så fået snedet nogle andre ting med ind, som vi så har fået lavet også, men det har vi ikke kunne lægge ud på sitet, fordi det her udviklingsmiljø ikke var klar endnu. Det er så endelig blevet færdigt, og nu mangler vi sådan set bare at teste alting grundigt igennem. Sådan så vi sikrer os, at de rettelser, vi har lavet på siden i mellemtiden, ikke har ødelagt et eller andet. Og så snart vi har lagt det op, så er vi faktisk fuldstændig klar til at eksekvere den plan, vi har lagt, som er at få lanceret de nye funktioner til Saxis hurtigere. Det vil sige, at vi skal faktisk helst lægge noget nyt ud på sitet en gang om ugen. Hvis det kan lade sig gøre, faktisk helst en gang om dagen, skal der lægges et eller andet ud på sitet. Vi prøver at køre det, der hedder Continuous Deployment, som betyder, at man faktisk deployer ud på websitet hele tiden. Så det bliver ret spændende, og det er så det, jeg sidder med nu, det er, at jeg sidder og tester. Hvis du følger med på min Instagram-story, så vil du have set for
en uges tid siden lavede jeg en story, hvor jeg snakkede om det her med at teste, når man bygger websites, hvor jeg sagde, at det er vigtigt at ligesom skelne mellem rettelser til det, du sidder og tester på, og så tilføjelser. Og det er noget, jeg først har lært her, efter jeg har arbejdet med sådan noget i nogle år efterhånden, at det er noget, det som virkelig gør, at udviklingsprojekter kan blive forsinket meget, hvis du ikke kan skelne mellem de her to ting. Fordi når man sidder og tjekker noget igennem og tester det igennem, så kommer man på rigtig mange ting, som kunne være bedre eller kunne være anderledes. Og der er man virkelig nødt til at prøve benhårdt at skelne mellem, hvad en rettelse. Og en rettelse, det definerer jeg som, det er noget, som ikke er, som det skal være i forhold til den oprindelige idé om, hvad det var, der skulle udvikles. Hvis du har lavet en opgave til udviklerne og sagt, det her skal laves. Hvis der er noget af det, der står i den opgave, som ikke er, som det skal være, eller som ikke fungerer, som det skal, så skal det rettes, så er det en rettelse. Hvis du kommer i tanke om noget ekstra, noget som du synes, det kunne også være fedt, hvis den lige kunne det her, eller faktisk kunne jeg også godt tænke mig, hvis der lige stod sådan her, eller et eller andet andet, som ikke er en del af den oprindelige opgave til udviklerne, men er noget, du kommer i tanke om, når du tester det, så er det en tilføjelse. Og man skal virkelig passe på med at komme med tilføjelser til ting, man tester, fordi så udskyder du projektet. Hver gang du kommer med en tilføjelse, så er det noget nyt, der skal udvikles, som skal bruges tid på, og så går der længere tid, før tingene kommer ud til brugerne. Og derfor så plejer jeg som regel at dele det op. Så jeg skriver en liste af rettelser, den sender jeg direkte videre til udviklerne, så de kan gå i gang med det med det samme. Og så skriver jeg en liste af tilføjelser, som jeg gemmer til mig selv, så jeg på et senere tidspunkt kan tage den frem og sige, okay, nu skal vi have lavet alle de her ekstra ting på den her ting, vi har udviklet. Så det var bare lige lidt til udvikling, hvis der er nogen af jer, der sidder meget med sådan noget. Så det er sådan en ting, der er vigtig at lige huske sig selv på en gang imellem. I put in work, y'all wanna dream? I got the answer that works, no one can get it like me. I be in the booth, losing some sleep. I got the answer that works, no one can get it like me. I put in work, y'all wanna dream? I got the answer that works.